Hej med dig. Ved du ikke, hvad du vil, så har jeg et godt råd til dig. Følg med. Nu skal du møde Lars. Lars vidste heller ikke, hvad han ville. Han var i tvivl om, hvilken vej han skulle vælge, ligesom dig. Lars blev forvirret over alle de forskellige muligheder, han havde. Han kunne jo tage til Holstebro, men der var også mange forskellige uddannelser i Struer. Lars var i brobygning flere forskellige steder, blandt andet på Handelsskolen i Struer. Der fandt Lars ud af, at Handelsskolen var lige noget for ham. Fagene virksomhedsøkonomi, afsætning og international økonomi var nogle fag, Lars aldrig havde hørt om før. Han blev meget overrasket, da han blev introduceret til de forskellige fag. Lars fandt også ud af, at Handelsskolen ikke kun handlede om matematik. På brobygning på Handelsskolen i Struer fortalte lærerne Lars om det nye fag virksomhedsøkonomi, hvor man lærer for eksempel at opstille virksomheders budgetter. I afsætning lærer man om at markedsføre et produkt ud på det store marked, og i international økonomi lærer man om økonomien i hele verden. Hvis du vil blive lige så glad som Lars, skal du vælge Handelsskolen i Struer. Tak fordi du lyttede på Lars' historie, og vi håber at se dig på Struer Statsgymnasium. Hej hej. Created using Powtoon.